Hej gutter. Så er der Fact Sheet fredag igen. Det er nummer 3 i rækken, inden vores DLC udkommer den 14. november. Det, de vil vise os i dag, er en Minar Novofold. Det er en orddrækkesmaskine til at så på de her kampe, som man nu kan lave. Så vi kan have en 6 meters arbejdsbredde, der er altså orddrækker af gangen, hvad enten det er pastinakker, rubede og gulerødder, som de her maskiner nu specielt er lavet til, og egentlig ikke kan så meget andet. Den kræver en 70-hastes traktor for at kunne rulle 51.000 euro. Det er selvfølgelig under kategorien en planter. Den kan have 32 liter i sig, og så vejer den 970 kilo. Jeg ved ikke rigtig lige, hvad vi skal med den info der, fordi jeg havde egentlig forventet, at den måske kunne have haft en fronttank på til gødning eller andet, men det syner ikke sådan, men det må vi jo se, når vi får den mellem hænderen. Det næste levende billede, de har sendt med os her, det er en grimme bedplov. Det er faktisk en bedplovs fræser, den her, hvor der er en roterende maskine på, i øvrigt en 6 meters, der er opklappelig, så vi kan komme over Norge i en fart, hvis vi går ud og vil have rigtig mange grøntsager. Den vejer 3,9 tons og koster knap 60.000 dollars. Nej, euro. Der står både dollartegn og eurotegn der. Det ved jeg ikke lige, hvad meningen er. Og der kræver du en 270 hestes traktor, som kan rykke den med op til 12 km i timen. Det, der bliver spændende her, det er jo, når nu vi får den her update, får vi noget ændring i vores jordstruktur? Er det noget, vi drømmer om? Er det noget, vi tror? Hvad tror I? Jeg kunne ikke forestille mig desværre, men alligevel ser det ud til, at de forskellige små såmaskiner, de skal køre lidt oven på de kamme, der er der, for at man får placeret de nye frugter rigtigt. Så jeg håber, der er lidt med jordstrukturen, at der måske sker en lille bitte ændring, men nu må vi vente og se. Jeg håber, men tvivler. I slutningen af den her række, der har vi en DeWolf. GCCI kalder de den her, det er en harvester. Den kan tage en række af gangen og sætte det i paller, kasser på bagenden, som I kan se, som den så kan sætte af rundt omkring på forhæren, eller hvor det nu passer dig. Den koster 181.000 dollars, euro, whatever. 170 heste. Som sagt, så tager den en række. Den vejer 8 tons, og den kan tage gulerødder, rubeder og pastinakkeren og kører i de kasser her, og som I kan se, så kører de rigtig fint op af båndet der på højre hånd, eller topløfteren, som det nogle gange er, hvor der er et spyd nedenunder, der lige rykker de forskellige frugter løs, så de kan blive rykket op og få toppen klippet af og væltet over i kassen der. Så det bliver lidt arbejde med det, og måske dukker der et eller andet op til at samle de der kasser op med, så det ikke bare vil være en frontlæser opgave af en eller anden art. Det må vi også se. Det ved vi ikke en hel masse om endnu. Så der er lidt ukurant billede med her, hvor vi kan se den fra en anden vinkel. Vi kan se, den har jo samme princip som en roroptag eller andet i det. Ikke de store hul om hej om det. Den kan svinge ud til siden, og du kan køre ned langs din, i det tilfælde her, gulerødder. Men maskinerne er pæne. Det bliver spændende. Vi har et lille billede her, hvor vi bare lige ser den fra en anden vinkel af. Er lidt noget træls billeder, de sender med dem her. Jeg kunne godt sætte mig til at lave dem om i andet format, men det er også mig, der går ud af det her. I lever nok med det. Men en anden vinkel af maskinen, og den kan tilsyneladende køre med 4-5 kasser, ser det ud til, og fylde op. Her har vi en så i fuld billede, hvor vi kan se det hele, og som det ser ud til på den anden, der mangler en kasse. Så mit gæt er simpelthen, at den kan køre med 5 kasser ad gangen. Der formentlig kan være en tons i, eller 1000 liter, eller hvad de nu har valgt at agere det i. Så det er alligevel 5000 liter, hvis vi antager det i 1000. Den kan rulle rundt med på den ene side her. En anden ting, jeg har bidt mærke i, det er, prøv lige at se, hvor pæne de egentlig ser ud, og de kommer ud af maskinen der. Det ser sgu fornuftigt ud. Gulerødderen hænger der og dingler osv. Vi har et ordentligt billede af bedploven her, også i fuld format, men altså, der er ikke det store, jeg kan fortælle. Omgivelserne ser pæne ud. Jeg går ud fra, det er på det originale map, det her. Jeg håber dog, at der kunne komme en rigtig stenstrenglægger, som man skulle stenstrenglægge, så vi ikke bare skulle køre med den stensamler, vi har nu, men egentlig kunne gøre det i beden. Men igen, ønsketænkning fra min side. Nu må vi se.
Og sidst, men ikke mindst, mens stormen hyler her. Jeg ved ikke, om I kan høre den hyler i baggrunden, men den er her i hvert fald. Et stort billede af planteren, hvor vi kan se, at de otte rækker, den har tilgængeligt. Fire bærehjul, som kører i mellemkammen, hvor ved at så aggregatoren kører ovenpå de otte forskellige kamme. Så jeg håber, der er lidt i det, men at kigge på hjulen, derhen ser det ikke sådan helt rigtig ud til det. Det er svært lige at vurdere noget højdeforskel, men en lille måned, så har vi svaret. Jeg har ikke mere EOLA til den her. Hvis I har noget spørgsmål eller et eller andet, jeg kan opsøge, så skriv en melding i kommentarfeltet, så skal jeg prøve at finde ud af. Jeg svarer som hovedregel altid på de spørgsmål, der bliver stillet. Og gør mig så lige den tjeneste. Giv videoen et like. Det vil hjælpe mig rigtig godt på YouTube-algoritmen, så vi kan nå længere ud. Tak for den her gang, gutter. Vi ses i den næste. Vi har lidt at fortælle om.